Sådan her får du din iPhone eller iPad på internettet med et gammeldags Ethernet-kabel uden brug af nogen form for Wi-Fi, mobildata eller Bluetooth. Det, der skal bruges, det er det nye Lightning til USB 3 Camera Kit fra Apple, samt det gamle USB Ethernet Adapter Kit fra Apple, strømforsyningen, der fulgte med til din iPad, og strøm, og naturligvis internet via dit kabel ned for din router. Vi har her iPad'en, og så demonstrerer vi her, hvordan vi sætter tingene sammen. Vi starter med at tage USB 3 Lightning og sætte Ethernet adapteren i. Dernæst tager vi strømforsyningen. Lightning strømkablet sættes ind i den nye adapter, og strømmen sættes i. Det er vigtigt at gøre den her rækkefølge. Til sidst tager du så Lightning kablet efter at sætte Ethernet på og sætter hele molevitten ind i iPad'en. Vi ser nu, at den siger pling, og efter et par sekunder dukker der Ethernet op. Vi kan nu se, at vores lille film hernede, den faktisk kan køre. Og som vi så før, så er det fuldstændig uden Wi-Fi, uden internet på anden måde end via det gode gamle kabel. Hvis du vil gøre det bedre, så kan du tage et længere strømkabel, som det der fulgte med fra en iMac eller en MacBook, og du kan tage et USB forlængerkabel af høj kvalitet, eller et Lightning kabel af høj kvalitet til USB, og sætte alt sammen, så du nu kan komme 3 meter væk fra dine stik med din iPad, og så sidde i sofaen eller hvorhen du vil, og stadigvæk være på nettet uden nogen form for stråling. Tak.